Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Hej med dig. Jeg hedder Victor Bøjsen, og jeg er landsformand for Radikal Ungdom. Jeg har glædet mig virkelig meget til at komme her i dag og svare på alle jeres spørgsmål, fordi jeg synes, det er virkelig vigtigt, at politikere, og især unge politikere, som øh, ikke skal vælges ind i Folketinget og måske ikke på den måde har så meget på spil, kan være i øjenhøjde med folk og komme ud og snakke med helt almindelige mennesker om, hvad er det de tænker om samfundet og om hvilken retning vi skal i. Så jeg håber, jeg tænkte jer at bruge muligheden for at stille mig alle de spørgsmål, I brænder ind med derhjemme. Alt lige fra, øh, hvad har jeg spist til morgenmad, til hvilken cykel har jeg, og øh, hvem er min yndlings øh, rockkunstner? Alt er på bordet, alt er tilladt, så I kan bare spørge løs. Jeg glæder mig virkelig meget til, at vi får en rigtig hyggelig eftermiddag. Claus spørger, hvorfor lige radikal ungdom? Og øhm, det er et godt spørgsmål, Claus. Jeg vil sige, øh, for mig, der er, er de vigtigste politikområder klima og uddannelse og udlændinge. Jeg synes, det er vigtigt, at vi passer på vores klode, sådan så at fremtidens generation også har gode muligheder for at øh, leve og indrette deres samfund, som de har lyst til. Uh, jeg synes, det er vigtigt, at vi bruger penge på uddannelse, fordi jeg tror på, at uddannelse er med til at give folk muligheder for at leve det liv, de går og drømmer om. Uanset om man så vil være folkeskolelærer eller smed eller journalist, så starter det hele med gode uddannelser. Så det går jeg rigtig meget op i. Og så kæmper jeg også for... Øh, respektfuld behandling af flygtninge og udlændinge. Jeg synes lige nu, vi ser, at der bliver talt meget ned til mennesker, som kommer ude fra Danmark, og det synes jeg egentlig er ærgerligt, fordi jeg er sikker på, at alle mennesker, de øh, vil det bedste for verden og for dem selv og for deres medmennesker, øh, og derfor synes jeg også, at vi skulle vise lidt mere forståelse for mange af de mennesker, der flygter fra krig og ødelæggelse i Syrien og andre lande, hvor det ikke er så nemt at være. Så jeg vil sige, Radikal ungdom øh, er det parti, som passer mig bedst, øh, blandt andet fordi vi fokuserer meget på klimaet og på uddannelse og på udlændinge og det her internationale udsyn. Så er der et spørgsmål fra Magnus. Hvem inspirerer dig? Og Magnus, det er, det er et godt spørgsmål. Øh, jeg har lige været i USA for at føre valgkamp. Øh, det gik jo ikke så godt fordi jeg støttede Hillary Clinton, og det var jo som bekendt Donald Trump, som vandt. Så, øh, så det var ikke så godt på den måde. Men øh, det var rigtig sjovt alligevel at være derovre øh, og mærke den stemning, der var i USA, og høre nogle af de politikere, som man så tit ser på tv, tale i virkeligheden. Og jeg tror at en af dem, der har inspireret mig allermest i mit liv, det er Barack Obama, øh, den første øh, afroamerikanske præsident nogensinde i USA. Han gør noget af det, som jeg rigtig godt kan lide, nemlig at tale til folk, så de kan relatere til det, tale til folk, så de kan forstå det, inspirere folk til at gøre en ekstra indsats, give folk noget håb i deres dagligdag. Og det synes jeg virkelig er inspirerende og motiverende. Så jeg vil sige, Barack Obama, han, hans iver efter at, at gøre en indsats for verden og kæmpe for minoriteter og sætte skub på. Øh, den måde, vi snakker til hinanden på, og gøre det endnu bedre, end man har gjort før. Det synes jeg virkelig har været fantastisk at, at opleve, og jeg er selvfølgelig ked af, at han nu ikke længere kan få lov til at være præsident, men, øh, men sådan er reglerne jo nu engang imellem, at man kun må sidde i otte i år max. Men Obama, han er virkelig et stort øh, politisk forbillede for mig. Så spørger Annette, skal vi lukke grænsen helt? Øh, og det er... Øh, det synes jeg ikke, vi skal. Øh, faktisk synes jeg slet ikke, at vi skal lukke grænsen overhovedet. Øh, vi er en del af en stor verden, og Danmark er et lille land. Og derfor tror jeg, det er vigtigt, at vi bliver ved med at samarbejde med andre lande. Fordi hvis Danmark bare lukker os inde om sig selv, så bliver det meget småt. Øh, det vil være dårligt for vores økonomi. Vi handler jo rigtig meget med andre lande rundt omkring os. Hvis vi lukker grænsen, så bliver det mere besværligt for Lastbiler og skulle køre ind i Danmark med varer og omvendt for danskere at rejse ud til andre lande for at, at deltage i møder og arbejde og købe ind og sådan nogle ting. Så jeg tror, at det vil være en dårlig idé rent økonomisk. Øh, og så synes jeg også, at vi som åben nation skal prøve at engagere os i verden og kæmpe for, at den bliver endnu bedre. Jeg er godt klar over, at der er en masse udfordringer lige nu rundt omkring i verden med klimaet og med flygtninge og med æ, Rusland og sikkerhedspolitik og sådan nogle ting. Men jeg tror ikke løsningen er, at vi lukker os inde om os selv. Jeg tror tværtimod, at vi skal engagere os i verden og kæmpe for, at den bliver endnu bedre. Æ, så derfor synes jeg, at vi skal æ, arbejde mere sammen i Europa om de udfordringer, som vi ser i øjeblikket. Æ, jeg tror, mange af løsningerne på de problemer, der findes, dem kan vi finde i fællesskab i Europa, for eksempel flygtningekrisen eller klimakrisen, det er jo ikke noget, Danmark som sådan kan, kan håndtere og løse selv. Så der tror jeg, det er vigtigt, at vi arbejder sammen med andre lande om det, og derfor synes jeg, det vil være ærligt at, at lukke grænsen i forhold til hele den her flygtningesnak i Danmark. Så tror jeg også, man skal være opmærksom på, at Danmark jo i øjeblikket ikke modtager særlig mange flygtninge. Jeg ved at det kan lyde mærkeligt, fordi man snakker aldrig rigtig om det, men i virkeligheden har vi ikke modtaget ret mange flygtninge i år 2016 siden øh, Sankt Hans har vi modtaget under 100 flygtninge om, om ugen, og det er det er ret lidt. Det er tre gange så få som vi fik sidste år. Så jeg tror ikke problemet er helt lige så stort som mange politikere gerne vil gøre det til, øh, og derfor ser jeg heller ikke noget behov for at lukke grænsen. Vi skal helt klart blive bedre til at integrere de mennesker, som kommer til Danmark. Men det er jo en indsats, der skal lægges nogle kræfter og nogle penge i, og noget som jeg godt tror kan lykkes. Jeg tror ikke, det hjælper nogen problemer at lukke grænsen, fordi vi er en del af en åben verden. Og hvis alle lande lukkede deres grænse, så ville det være en ærgerlig verden at leve i, synes jeg. Fordi vi kan bruge hinanden og hjælpe hinanden på rigtig mange måder. Så jeg er meget mere for, at Danmark skal engagere sig i resten af verden og prøve at løse de udfordringer, der er i fællesskab med andre, frem for at vi bare lukker os ind om os selv, og tror, at så skal problemerne nok forsvinde. For det tror jeg ikke, de gør. Men godt spørgsmål, Annette. Så er der et spørgsmål fra anne Sofie som spørger, øh, skal man have ananas på pizza? Og øh, det er jo egentlig et ret simpelt spørgsmål, og jeg ved godt, det er noget, der vækker harme og Stor diskussion rundt omkring i det danske land og sikkert også i hele verden faktisk, men øh, i min drømmeverden for min vision for samfundet, det er helt klart, at der ikke er ananas på pizza. Jeg synes ananas er dejligt, øh, ananas er en dejlig frugt øh, og det skal bestemt ikke ødelægges på nogen måde men det skal i desserter, og det skal i frugtskål, og det skal skæres ud og lægges på tallerkener, så man kan spise med små pinde og hapse. Det er lækkert. Man kan også flambere det og putte chokolade ovenpå, men på pizza, der er det altså for mærkeligt. Så selvom jeg er klar over, at det er noget, der sikkert vækker folkets vrede nu, i hvert fald halvdelen af natten, fordi det har et meget følsomt og omdiskuteret emne, så vil jeg sige, at ananas på pizza. Det er en skændsel, og det skal holde op lige nu. Så spørger, så spørger Magnus, hvorfor har radikal ungdom behov for at provokere mere med dig som formand? Øh, og tak for et godt spørgsmål, Magnus. Øh, det, er jo, det er jo vigtigt, synes jeg, at vi kan tage nogle principielle debatter om det, som er vigtigt for os i samfundet. Og jeg kan godt lide at sætte tingene en lille smule på spidsen, fordi så forstår man måske mere, hvad det er for en retning, jeg gerne vil i. Øh, og hvis jeg nu sagde, og hvis Radikal Ungdom sagde, at Danmark skal tage tusind flere kvoteflygtninge over de næste tre år, så ville det sikkert være realistisk. Det kunne vi nok godt få igennem, hvis, hvis, vi arbejdede for det og havde det rigtige flertal på Christiansborg og var heldige. Men det ville måske ikke vække så meget debat ude i offentligheden og ude hos folket, fordi det ikke er et så vidtgående forslag. Så i stedet for, så har vi gjort det tidligere på, at vi har foreslået, at Danmark skal tage imod 10.000 ekstra kvoteflygtninge fra Syrien over de næste tre år. Og det er jo selvfølgelig et mere urealistisk forslag, og også et mere visionært forslag, men det har jo bare betydet, at det har fået noget omtale, og at man har snakket om det, øh, måske ikke hjemme i stuerne, men i hvert fald blandt den politiske ungdom, som jeg færdes i. Og det synes jeg er øh, vigtigt, at man får snakket om de politikker, som man går ind for, øh, og så kan det godt være, at vi som ungdomspartier tager holdningerne og skruer 110% procent op for dem, og tage dem til, til spidsen af, hvad, hvad der egentlig er realistisk og måske også fornuftigt. Men så får vi i det mindste debatten om, hvad er det for et samfund, vi gerne vil have, og hvilken retning skal vi bevæge os hen? Og det synes jeg er ungdomspolitikernes aller fornemmeste opgave. Så derfor er det rigtigt, at jeg har valgt at lægge en lidt mere, jeg ved ikke om jeg vil vi kalde det provokerende, men i hvert fald øh, testende og udfordrende stil en tidligere formand for radikal ungdom, men for mig at se, der betyder det mest af alt, at vi nu snakker om mange af de forslag, som vi stiller frem i radikal ungdom, og det synes jeg er dejligt, fordi så får vi snakket om de principper, som vi synes vores samfund skal bygge på. Øh, I mine øjne med menneskelighed, øh, bæredygtighed, øh, samarbejde på tværs af grænser, udsyn internationalt, øh, respekt for andre. Øh, mangfoldighed, tolerance, alle sådan nogle ting, øh, det er det, jeg gerne vil snakke om. Og så er det rigtigt, at jeg binder det op, og vi binder det op på nogle forslag, som er meget sådan, øh, wow, det havde jeg ikke lige set komme, eller øh, det var godt nok øh, en, vild, øh, en vild udmelding. Men, øh, men så længe vi snakker om de principper, der ligger bag vores forslag, så synes jeg egentlig, det er ret fedt, fordi nogle gange kan politik på Christiansborg godt være lidt kedeligt, i mine øjne, det handler meget om strategi og spin og, og magt og meningsmålinger. Og der synes jeg, det er meget fedt at diskutere nogle retninger, nogle store visioner for, hvor det egentlig vi skal hen med vores samfund. Og det synes jeg, at underpolitikerne og underpartierne skal gøre til deres fornemmeste opgave at snakke om de store linjer. Og den opgave kan man sige, at jeg har taget meget på mig som formand for Radikal Ungdom. Måske også i forhold til tidligere formænd. Men det, det har været helt bevidst, fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi får snakket om, hvad det er for en retning, vi skal, hvad det er for nogle principper, vores samfund skal, skal bygge på. Så det er derfor, jeg synes, at RU har behov for at provokere mere med mig som formand for at citere det spørgsmål, som Magnus stillede. Jeg tager lige en vand. Så spørger Søren, og han er jo uh, sikkert en, en rar fyr, han har spurgt, skal du en dag have en spindoktor? Øh, og øh, der ligger mange mange spørgsmål i det spørgsmål, kan man sige. Øh, skal du stille op til politik? Øh, synes du, at der er øh, for mange øh, og lige nu? Synes du, at politik handler for meget om spin øh, lige nu? Eller kunne du godt tænke dig, at det handlede mere om visioner? Øh, så det er jo et godt spørgsmål, der rummer mange forskellige øh, aspekter. Øh, jeg vil sige, jeg ved ikke, om det er, fordi Søren, han... Øh, han, øh, han selv øh, kunne stille sig til rådighed som spindoktor, men, øh, men desværre så tror jeg ikke, at jeg er stillet op til politik, øh, i hvert fald ikke lige forløbigt. Jeg synes, underspolitik er vildt fedt, som jeg sagde før, fordi man får lov til at tænke på de store visioner og tænke i de store baner. Hvad er det for en vej, vi skal bevæge os som samfund? Hvad er det for nogle værdier, der er vigtige for os? Og det synes jeg desværre ikke rigtigt, der er så meget snak om på Christiansborg, der går det hele lidt mere op i forhandlinger og ny regering, og hvem får en ministerbil, og hvem får ikke, og hvem skal så suppleres ind i folketinget, og alle sådan nogle kedelige ting i min optik. Jeg synes, det sjove er at snakke fremtid og store drømme, og hvad skal vi leve af i fremtiden, og hvordan kommer vi derhen? Øh, og derfor så er underspolitik, øh, at det er ikke for at blive rigtige politikere, komme ind i folketinget og øh, blive minister og sådan nogle ting. Så det, det har jeg ikke nogen ambitioner om, ikke nogen planer om, og derfor så er det selvfølgelig heller ikke nærliggende, at jeg får en uh, spindoktor. Hvis vi havde råd til det i radikal ungdom, så kunne det da godt være, at det havde været fedt at have en, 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 en måske ikke en spindoktor, men en, der kunne hjælpe mig med at, at, at lave nogle gode udmeldinger, og skrive nogle læserbrev og sådan nogle ting. Men uh, det må jeg jo også bare erkende, at det, det har vi sgu ikke rigtig penge til. Uh, så det har nok lange udsigter uh, generelt. Uh, i forhold til det her spørgsmål, vil jeg sige, man skal også passe på, at der ikke kommer for mange spindoktorer på Christiansborg og i ministerierne. Uh, man skal passe på, at der ikke kommer for mange pressemedarbejdere hos partierne, sådan så at det hele handler om, hvordan kan man spinde et politisk budskab, hvordan kan man fortælle en, en politisk historie, som måske ikke er uh, er helt det samme som det forslag, man præsenterer i Folketinget, men som man gerne vil have ud til medierne og ud til folk, sådan så de tror, at det er den politik, man fører. Øh, der savner jeg måske lidt, at man tænker på, øh, at der skal være en, en politisk snak mellem politikere og helt almindelige borgere, øh, sådan så, at distancen mellem Christiansborg og resten af landet bliver mindre. Der tror jeg måske at nogle gange, spænddoktorer kan være med til at øge den distance. Øh, også fordi dansk politik jo på mange måder er blevet til et reality show, hvor det hele bare handler om, hvem står godt i meningsmålingerne, og hvordan kan vi lave den bedste politiske fortælling, eller sælge den bedste historie til medierne, eller øh, lave den bedste vælgerstrategi for, hvordan vi kan samle alle de sure vælgere op fra de andre partier. Og det synes jeg er ærgerligt. Jeg synes, det skal handle om de politiske drømme, og det har man jo måske ikke så meget brug for spindoktorer til. Det må man selv stå til, til regnskab for, synes jeg. Så for at svare på Sørens spørgsmål, skal du en dag have en spindoktor, så vil sige... Det tror jeg ikke. Jeg regner nemlig ikke med at stille op til politik, og i generelt set, så synes jeg, at vi skulle have flere visioner og færre spindoktorer i dansk politik. Så kommer der et spørgsmål fra Mads. Han skriver, holder du fri på helgedagene? Og det er jo et godt spørgsmål. Det kan være, at det lige kræver en, en kort forhistorie. Øh, I april måned, tror jeg det var, der foreslog jeg og radikal ungdom, at vi afskaffer de kristne helligdage. Og det er der sikkert mange, der tænker, hov hov, det betyder jo, at jeg skal arbejde i stedet for at have fri på for eksempel bøde uh, Og det var slet ikke meningen med forslaget. Det vi sagde, det var, det er mærkeligt, at man har en religions helligdag, som man fejrer fra statslig side og siger, her, der er der fri tvunget. Øh, i hvert fald så ligger vi op til, at man holder fri her, fordi Jesus eller øh, Moses eller hvad vil jeg, for 2.000 år siden, lavede noget specielt på den her dag. Øh, der synes jeg heller, man skulle sige, at i Danmark, der er alle religioner lige meget værd. Og så kunne man jo vælge at sige, at så holder vi fri på alle religiøse mærkedage. Men det synes jeg også ville være mærkeligt. Det synes heller, man skulle sige, at religion, det er noget man at være pastor hjemme og staten og samfundet og arbejdspladsen, det er noget, vi blander religion udenom. Så på den måde afskaff de kristne helligdage, fordi øh, det giver ikke længere mening i en moderne, sekulariseret verden, at man stadigvæk fejrer Stor Bededag eller Kristi Himmelfartsdag. Altså jeg jeg, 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 vidste, da debatten rullede i, august, nej, undskyld, i april måned, hvad de her helligdage egentlig betød, men nu har jeg allerede glemt det igen. Kristi øh, Himmelfartsdag, det er jo noget med, at Kristi Himmelfartsdag til himmels efter Jesus opstandelse og sådan noget, men jeg tror ikke, der er så mange danskere, der egentlig går op i, hvad de her helligdage de symboliserer og de kommer af. Og det synes jeg måske også vidner om, at man er klar til at rykke videre til en anden måde og indrette vores feriesystem på, så det ikke bygger på, man kan man sige, de, de kristne fortællinger. Øh. men man skal selvfølgelig ikke arbejde mere af den grund. Det er ikke det, forslaget går ud på. Jeg synes at i stedet for, at arbejdsmarkedets parter skulle finde ud af, hvornår de cirka 10 kristne helligdage, der ligger på året, skulle fordeles rundt som øh, overenskomst aftalte fridag, i stedet for juleaftens altså den 24. december, er jo et meget godt eksempel. Øh, det er ikke nogen helligdag ifølge lovgivningen. Det er en fridag, som arbejdsmarkedets parter, altså arbejdsgivere og arbejdstager, er blevet enige om, at der holder vi fri, fordi der vil vi gerne hjem og spise an og flæskesteg, og pakke julegaver op, og sådan nogle ting. Sådan synes jeg, det burde være på alle fridage. Sådan så, et arbejdsmarkedets parter sætter sig ned og finder ud af, hvornår giver det mening at holde fri. Det kan måske godt være, at det skal være i påsken, men det skal være, fordi man er blevet enige om, at her vil vi gerne have fri, og ikke fordi, at her lavede Jesus noget helt vildt fedt, eller specielt for, for 2.000 år siden. Så det var ligesom forhidsbrøgen. Det var lidt langt, det beklager Øh, og så spørger Mads, holder du fri på helgedagene? Og der er svaret jo et rungende ja. Jeg elsker at holde fri. Jeg synes, det er pissefedt. fedt. Øh, så går jeg ned og spiller guitar, eller spiller fodbold med mine venner, eller løber en tur i skoven, eller læser bog, eller går ud og drikker nogle øl med mine venner. Øh, jeg elsker at have fri. Jeg det er mega fedt. Det sker for sjældent for tiden. Og det er, det er jo selvfølgelig ærgerligt. Men, øh, men jeg holder fri også på helgedagene. Jeg vil bare ønske, at jeg kunne holde fri på de dage, fordi jeg selv havde valgt det gennem min, min arbejdsmarkeds øh, giver og, og, og tager i det hele taget, øh, frem for at holde fri, fordi Jesus han, han lavede noget specielt den dag for 2.000 år siden. Så spørger Karen, og det tror jeg er et spørgsmål, som mange mennesker går op i i virkeligheden. Hvordan vil du finansiere dine forslag? Hvem skal have mindre penge? Og det er et meget reelt spørgsmål, øhm, og det er rigtigt, at meget af min politik, det kræver, at man bruger nogle flere penge. Jeg vil gerne investere mere i klimaet, øh, flere vindmøller, flere solceller, mere energiforskning i det hele taget, øh, road pricing på biler. Sådan så, at man betaler for, hvor mange kilometer man kører, og om man kører i myldretiden i København, eller om man kører i Holstebro klokken 5 om morgenen. Så jeg vil gerne investere i klimaet, jeg vil gerne investere i uddannelserne, i folkeskolen, i gymnasierne, på erhvervsskolerne. give flere penge til det. Og det er klart, det kræver nogle penge. Og jeg synes, de penge skal komme forskellige steder fra. Først og fremmest, så synes jeg godt, at vi kunne kræve noget mere i boligskat. Jeg ved, det er et upopulært forslag, især hvis man bor i, i en bolig, øh, hvad mange danskere jo gør. Øh, men jeg har ikke for at præsentere, hvad, hvad jeg tror er populært. Øh, apropos det her med at tænke for meget over meningsmålinger og hvad, hvad folk gerne vil have. Jeg går mere op i at fortælle om mine visioner og min politik. Øh, og jeg tror godt, vi kunne betale lidt mere i boligskat. Jeg synes så også, man skulle betale lidt mere, mindre i skat, af sin indkomst, det vil sige, at skatten på arbejde skulle være lavere, både i toppen, men især også i bunden. Skatten på bolig skulle bare stige lidt mere, end skatten på arbejde skulle falde måske. Så der kunne man få nogle penge. Jeg synes, rentefradraget skulle fjernes. Det er et tilskud, man får, hvis man har et, et lån i banken, og renten er så lav lige nu, at det giver ikke mening at give tilskud til det. Der kunne man spare rigtig mange penge. Jeg synes godt, man kunne gøre det dyrere at opvarme sin bolig med olie og gas, lægge en større afgift på det. Jeg synes godt man kunne bruge lidt færre penge på militæret, på forsvaret. Måske ikke nødvendigvis lave den helt store nedrustning, men bare holde udgifterne i ro, sådan så at man i fremtiden kommer til at spare penge på det område. For eksempel har jeg aldrig rigtig forstået hvorfor det var, at Danmark skulle gå ud og købe nye kampfly for 25 milliarder kroner. Det synes jeg virker som en ærgerlig prioritering. Så, øh, så rentefradraget øh, er, er, en, er en stor del af, af min, min finansiering til, hvor pengene skal komme fra. Øh, boligskatten kunne godt hæves en lille smule, øh, Gør det dyrere og forurene. Øh, øh, og så synes jeg også godt, at man kunne adskille kirkestat, som jeg var inde på før. Øh, den danske stat giver hvert år 800 millioner kroner i støtte. Til folkekirken. Det forstår jeg ikke, hvorfor man gør. Hvorfor man ikke bare kan sige, at alle religioner er sådan set gode, øh, men de må passe sig selv og finansiere deres egne aktiviteter, og så kan vi holde staten for sig. Øh, jeg synes også, at man skulle afskaffe øh, det danske kongehus. Jeg er ikke sikker på, at det ville give nogen penge, men nu synes jeg lige, at jeg ville nævne den, nævne den hvor vi snakker om, om, om prioriteringer og finansiering alligevel. Øh, så der vil jeg hente mine penge, og det vil selvfølgelig betyde, at dem, som har fået de penge før, de ville så få lidt færre penge. Til gengæld ville jeg så give dem noget på andre områder, for eksempel lavere skat på arbejde, bedre muligheder for uddannelse, efteruddannelse, videreuddannelse, et grønt, et grønt samfund og, og, en, og en værdig behandling af, af de udsatte, både udsatte danskere, men også udsatte udlændinge. Så det er der, mine penge skulle komme fra til, til Karen. Tak for et godt spørgsmål. Der er, der er godt tempo på spørgsmålene, vil jeg sige. Det er så godt. Så spørger Rasmus, hvilken politisk fordom vil du helst bekæmpe? Øhm, og der vil jeg sige, jeg tror, det vigtigste, eller det jeg synes, der er mest irriterende, det er fordommen om, at radikale mennesker og radikale politikere tror, at de er bedre end alle andre. Fordi jeg er udmærket godt klar over, at jeg ikke er bedre end nogen som helst andre. Alle mennesker er lige meget værd i min optik, og min politik er ikke nødvendigvis bedre end andres politik. Jeg kæmper selvfølgelig for den, fordi jeg tror på de værdier og på de idealer, som jeg kæmper for, men andre synspunkter og andre holdninger er jo præcis lige så legitime og lige så fine, som mine politiske holdninger er. Øhm, og derfor bliver jeg også så ked af, når folk skyder mig og andre radikale i skoene, at vi er bedrevidende, og vi er arrogante, og vi er elitære, og vi ved bedre, og vi aner ikke, hvad der foregår ude i samfundet, fordi vi bare lever i en eller anden spældkaffe ude på Islands Brygge. Øh, der er sikkert en vis rigtighed i det. Radikal Ungdomssekretæret ligger på Islands Brygge lige ved en spældkaffe. Øh, der er mange radikale, som, som har læst statsundskab og bor i København, og, og sådan nogle ting, så jeg kan jo godt se, hvor den her fordom, den kommer fra. Men jeg synes alligevel, at det er ærgerligt, at der er en, en idé om, en myte om, vil jeg sige, at folk fra radikale venstre, og folk der stemmer radikalt, de tror, de er bedre end andre mennesker. Fordi selvfølgelig gør vi ikke det. Jeg er jo bare en dansker blandt mange og har mine holdninger. Men det betyder jo ikke, at jeg er bedre end andre, eller at mine holdninger er bedre end andres. Jeg elsker at komme ud til folk og snakke med dem om, hvad er det for nogle problemer, de har i deres hverdag. Jeg rejser tit ud som formand for Radikale Ungdom til, til hele landet, til vores lokalafdelinger i Esbjerg og Aalborg og Herning og Odense og øh, Nakskov. Og der møder jeg jo også helt almindelige mennesker på min vej, og jeg synes, politikere generelt skulle blive bedre til at komme ud at snakke med folk, sådan som man ikke lukker sig inde på Christiansborg og lever i en eller anden fjern virkelighed derinde, men rent faktisk kommer ud og hører på, hvad er det, folk har at sige? Hvad er det for nogle øh, udfordringer, folk går og bøvler med derhjemme ude i landet? Øh, og det synes jeg også, jeg, jeg, jeg er god til, og jeg sætter, sætter en stor øh, pris på. Øh, og derfor synes jeg jo heller ikke, at jeg er arrogant og bedrevidende og bare synes, at mine holdninger er de eneste, der er rigtige, at alle andres, de, de er helt forfærdelige. Så den der, den der forestilling om, at radikale mennesker er, er bedrevidende og arrogante og bedre end andre, den vil jeg rigtig gerne have menet til jorden. Hvis man er i tvivl om, om jeg er et arrogant røvhul, så, så inviterer jeg meget gerne på en øl, og så kan vi sidde og snakke om verden og politik og livet og alt muligt. Og så håber jeg, man vil. Man vil finde ud af, at jeg faktisk er en, er en OK fyr, som er meget nede på jorden, for det, det synes jeg virkelig, jeg er. Så den fordom, Rasmus, den vil jeg gerne have mandet til jorden. Så spørger øh, en gut, øh, han, det er en udtalelse nok af den anden. Hvis du kun må nævne én ting i Danmark, du vil ændre, hvad skulle det så være? Og tak for det spørgsmål, Adnan. Det var rigtig godt, rigtig godt Øh, Hvis der er kun, hvis, oh, den er svær jo. Hvis du kun må nævne en ting i Danmark, du vil ændre, hvad skulle det så være? Øhm, jeg tror, at at jeg vil ændre det her med at. Øh, Jamen det, er jo, det ligger jo op til, at det er sådan et meget konkret svar. Fordi umiddelbart vil jeg sige, den måde, vi snakker om udlændinge på, den synes jeg er enormt ærgerlig. Det seneste, jeg hørte i radiovisen, det var her for et par timer siden, hvor Inger Støjberg lægger op til, at man skal skære i børnepengene til unge asylansøgere under 18 år, som opfører sig øh, uheldigt i de danske asylcentre. Altså simpelthen tage tage deres lommepenge fra dem, hvis de ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Og jeg synes, det udtrykker meget godt den indstilling, vi har til flygtningen og til udlændinge lige nu, at det er folk, der kommer her og nasser på vores penge og på vores samfund og på vores gæstfrihed. Det er folk, som øh, flygter hertil for at udnytte systemet, og vi har egentlig ikke behov for dem, og vi kan ikke rigtig overskue dem, og vi synes, de er træddelse, og de egentlig bare skulle tage hjem til der, hvor de kommer fra. Der er mange, der, der ikke har det sådan, der er mange, der taler pænt og opfører sig ordentligt, men jeg synes også, der er rigtig mange mennesker, som taler meget grimt om mennesker, som kommer udefra. Og det vil jeg rigtig gerne lave om, fordi jeg tror ikke, der er nogen, der synes, det er sjovt at flygte fra hus og hjem. I 2015, der var 8 ud af 10 flygtninge, der kom til Danmark fra krigsramte lande, som Syrien og Irak og Afghanistan og Eritrea. Og de mennesker synes jo ikke, det er sjovt at løbe fra alt, hvad de har kært. Løbe fra deres familie og uddannelse og arbejde og venner og barndomshjem og alle de her ting for at komme til et helt fremmed land, som er super koldt og hvor man ikke kender til noget som helst. Man kan ikke sproget, man har ingen venner og så videre. Det er der jo ikke nogen, der synes er sjovt. Hvis man kunne blive boende derhjemme, så ville langt de fleste jo gøre det. Det er rigtigt, der er nogen, hvad kan man sige, brødne kar, som ødelægger lidt det hele for alle de andre, øh, som kommer herop og siger, jamen det er for at få kontanthjælp, som er høj, og det ved jeg fra mine venner eller fra den menneskesmule, jeg har snakket med, så jeg er kun i Danmark for at få jeres penge. Det er selvfølgelig enormt ærgerligt, at der findes de mennesker. Men langt størstedelen af de flygtninge, der kommer hertil, de er jo bare helt almindelige mennesker, der ligesom dig og mig og alle andre prøver at få verden til at hænge sammen og gerne vil det bedste for vores børn og kæmper for en, en verden og et samfund, som er bedre end det, som vi fik eftergivet fra vores forældre. Og jeg synes, at måden vi taler til flygtningen på og måden vi behandler flygtningen på, skulle afspejle den forståelse at der er ikke nogen, der synes, at det her det er særlig sjovt, og vi skal alle sammen finde en løsning, som øh, selvfølgelig ikke sætter hele vores nation øh, og vores suverænitet og vores samfund over styr, men som samtidig kan rumme, at der kommer lidt flere mennesker i en periode, fordi der er, er krig i Syrien og Irak og andre steder i verden. Så for at svare på den nans øh, udmærket spørgsmål, hvis jeg kunne ændre én ting i Danmark, hvad skulle det så være? så tror jeg, det skulle være den måde, vi snakker om udlændinge på, og også den måde, vi behandler udlændinge på. Jeg synes ikke, den er, den er særlig retfærdig. Øhm, så, så jeg vil, det, det, vil jeg helt klart lave om på, hvis jeg lige kunne gøre det med et, et snuptag. Så er der et nyt spørgsmål. Det strømmer ind. Det er simpelthen så godt. Det er jo faktisk ret hårdt at sidde her og bare blive bombarderet med, med gode spørgsmål, men det er jo også super hyggeligt. Øh, så bliver endelig ved. <laughs> Cecilie spørger, hvor er du om 10 år? Og øh, det er et godt spørgsmål, som jeg faktisk stiller mig selv hver dag. Øh, så står jeg op, har sovet en lille smule, øh, tager dynen væk fra min krop og rejser mig op og går ud på badeværelset, kigger jeg mig i spejlet og spørger, Victor, hvor er du henne om 10 år? Og svaret er, jeg ved det simpelthen ikke. Jeg synes, det er så svært at finde ud af, hvad fanden man egentlig skal med sit liv. Og det bliver jo meget hurtigt meget sådan eks eksistentielt og øh, grundlæggende for livet. Sådan, hvad skal man, og hvem er hver anden, og hvilken retning skal man gå, og hvilket arbejde skal man tage, sådan nogle ting. Øh, men, men jeg synes fandme, det er svært at finde ud af, hvad man skal. En øh, ting, jeg tror, jeg ikke er om 10 år, det er politiker som jeg sagde før, jeg synes, at er det fedeste i hele verden, fordi her har man de 90 mandater hver dag. Hver dag kan man stå op og tænke, hvad skal vi indføre nu, og hvilken politik skal vi føre nu. Det kan man ikke på Christiansborg, fordi man skal forhandle, og man skal indgå kompromiser og man skal tænke politisk strategi, og lave øh, meningsmålinger og forholde sig til alt muligt andet end politikken. Og det tror jeg ikke, jeg vil synes var lige så sjovt. Så jeg tror ikke, at jeg er i politik om 10 år, i hvert fald ikke som, som politiker. Øhm, og om jeg så ender som journalist eller som øh, grå og kold embedsmand inde i et eller andet ministerium eller øh, som noget helt andet øh, om 10 år, det synes jeg virkelig er virkelig svært at sige. Øh, men en ting er er at øh, jeg vil holde fast i de værdier, jeg har og de principper, jeg har. Uanset hvor jeg tager hen, jeg tror jeg, det er vigtigt at stå fast om det, man tror på. Og man kan også godt gøre en samfund, en, en forskel for samfundet, selvom man ikke er i, i politik. Det handler bare om at finde et sted, hvor man passer ind. Og om det er i en NGO, eller i et ministerie, eller som politibetjent, eller eller som hvad ved jeg. Så kan man jo gøre en forskel for rigtig mange mennesker, også selvom man ikke sidder inde på Christiansborg. Så det tror jeg må blive mit, mit, bedste svar. Jeg ved det simpelthen ikke. Hvis du har bud, så øh, skriv meget gerne en sms eller send mig en Snapchat, så, øh, så kan vi finde noget af det sammen. Så spørger Julie, og det er et godt spørgsmål. Nu skal vi spise tror jeg. Med forslag som trommedans, hvordan skal I så tage seriøst? Øh, og det er jo, øh, hvad kan man sige, en lille svirper, til, øh, til mig og min politik og til Radikal Ungdom om, jamen, hvis vi bare foreslår alverdensgøjl og mærkelige ting, hvordan, øh, hvordan skal nogen så nogensinde kunne tage os en lille spul seriøst? Og det er jo, øh, det er jo svært øh, og en svær balancegang, øh, fordi på den ene side, så kunne man jo anlægge en lidt kedelig strategi og sige, øh, vi melder kun ting ud, som er øh, ladsagørlige i morgen, og som et flertal i Folketinget er enige om. Det kunne, lidt kunne være en strategi. Så kunne man sige, at vi synes, at der skal oprettes et nyt vejbom på Langelandsvejen i Roskilde. Eller vi synes, at man skulle kigge på fiskekvoterne i Roskilde Fjord, fordi lige nu er den måske lidt skæv med et procentpoint. Det kunne vi sagtens gøre. Jeg tror bare ikke, man ville rykke særlig meget i samfundet, hvis det var det, man ligesom vægtede, og det man valgte som strategi, og det er selvfølgelig også sat på spidsen. Så det er slet ikke for at negligere eller forsimple spørgsmål men det er bare for at sige, at i det ene kontinuum, der har man, i det ene spektrum, der har man ligesom den strategi, og den anden øh, strategi, det er jo så lidt som vi gør, at sige nogle ting, som er øh, provokerende, som udfordrer folks øh, normer og principper og forståelser af samfundet som virker opsigt, og som man tænker, hold da op. Det var godt nok et vildt forslag. Og så kan det godt være, at 90% af danskerne er imod det, som vi foreslår. Øh, da vi lavede det her forslag om at afskaffe de kristne helligdage, der lavede ekstrabladet en, øh, en meningsmåling inde på nationen, deres debatform, om man synes det var et godt forslag eller ej. Og 90% sagde, at de synes det var det mest tåbelige forslag, de havde hørt i hele deres liv og 10% sagde, at de synes faktisk, det var et ret godt forslag. Og jeg vil sige, at som ungdomsparti som formand for radikal ungdom, der vil jeg hellere melde politik ud, som 90% er uenige i, og som 10% synes er fedt, frem for at melde lidt ligegyldige ting ud, som 90% er enige i, og 10% synes er noget, er noget juks. Fordi ungdomspolitik handler om at udfordre tænkemåden i dansk politik. Det handler om at få ideologierne tilbage og få visionerne i fokus og få, få drømmene frem hos de mennesker, som sidder ude i samfundet og er politisk interesserede, også for de politikere, som er på Christiansborg. Så jeg synes, det er vores opgave at komme med forslag som trommedans. Jeg synes, det er vores opgave at, at rykke ved det eksisterende og ruske lidt op i de politikere, som går ind på christiansborg gange med blikket rettet ned i deres telefoner og tænker uha, hvordan skal vi angribe de her forhandlinger, der er det os, der kan ruske op i dem og komme med nogle nye idéer, som ingen havde tænkt på før. Det betyder selvfølgelig, at nogle mennesker ikke tager os seriøst, men jeg synes alligevel, at det er risikoen værd, at vi kommer med nogle forslag, som andre ikke stiller, og som er lidt mere vilde, end hvad de almindelige politikere kan tillade sig, og at vi på den måde kan få skabt noget debat om, hvad det er for et samfund, vi egentlig ønsker, at vi skal have i fremtiden. Jeg håber, det giver mening, Julie, men, men godt spørgsmål og fed formulering med det med trommedans. Jeg håber, det var det, du mente. <laughs> Så spørger Anna på den lidt mere lange bane, eller hvad kan man sige, filosofiske bane. Hvad ser du som den største udfordring for dansk politik lige nu? Og øhm, jeg tror, at det allermest øh, bekymrende for dansk politik, det som er allermest alarmerende, det er, at afstanden mellem Christiansborg og resten af Danmark, den bliver større og større. Folk er trætte af politikerne, og det værste er jo, at politikerne også er trætte af folket. Hvis du kigger ind på Christiansborg, så, så vil de jo sige, at ja, der er en politikerled men der er også mange, der vil sige, at der er også en vælgerled, fordi politikerne er trætte af folket, som er kritiske og aldrig bliver tilfredse og skifter parti i tid og utid og alle sådan nogle ting. Så det går begge veje med, at det ikke går særlig godt for dansk politik og dansk demokrati lige nu. Og det synes jeg er meget bekymrende. Jeg tror, man kan gøre nogle ting for at ændre det, for at bringe Christiansborg længere ud til folk og folk ind på Christiansborg. Sådan noget med, at politikere bliver mere ærlige. At man øh, svarer på de spørgsmål, man bliver stillet, og ikke snakker udenom. At man kan tillade sig at blive klogere og indrømme det. At man kan sige, ja, ved du hvad? I sidste uge, der mente jeg det her. Men nu har jeg simpelthen hørt på nogle nye argumenter, og jeg har været hjemme og tænkt lidt over det, og jeg har snakket med min kone og mine børn og min nabo, og de fik mig faktisk til at indse, at jeg ja, nu synes noget andet. Sådan så, at politik ikke bliver et skuespil, men at det bliver, men at det bliver reelt og troværdigt. Øh, og det tror jeg, man kan gøre ved, at man kunne sige, ja, jamen, vi tog fejl. Det var simpelthen en dårlig beslutning, og nu synes vi noget andet. At det ikke behøver at være sådan lidt, nej, nej, vi tager aldrig fejl, og vi har altid sagt det samme, og bla, bla, bla. Jeg vil også ønske, at politikere kom mere ud til folk. Øh, stå der nede på torvet i Esbjerg, og fik en hotdog og snakkede med, med, med borgerne om, hvad er det for nogle problemer, du ser i dit liv lige nu, og hvordan kan vi løse dem i fællesskab, både fra hvad kan man sige, borgernes side og fra byrådets side, men også inden for Christiansborg, sådan så at man nedbryder distancen mellem politikere og borgere, fordi den er simpelthen ved at blive for stor, og det tror jeg, vi skal have gjort noget ved. Så det synes jeg helt klart at den største udfordring for dansk politik lige nu det er, at den der demokratiske samtale og snakken om politik, den er, ikke, den er ikke særlig meget til stede, fordi folk er trætte af hinanden. Og det synes jeg, det synes jeg er vildt ærgerligt, Og det tror jeg at både borgere, men også politikere har et ansvar for at løse. Og jeg vil i hvert fald meget gerne gå forrest fra min del og sige, at jeg svarer altid ærligt på spørgsmål. Jeg svarer altid direkte på spørgsmål. Jeg tager godt ind om, når vi har lavet noget, noget lort, øh, og når vi har sagt noget forkert, og når vi skifter holdning og det synes jeg det synes jeg også øh, politikerne på Christiansborg kunne gøre, fordi helt ærligt, hvad har de at tabe på det? Jeg tror det vil være det vil være fedt for dansk politik, at at det bliver lidt mere ærligt. Så spørger Helena, om jeg stadig har tid til at være ung. Øhm, og øh, det har jeg øh, 100%. Jeg har øh, sovet 5 timer i nat. For eksempel fordi jeg har været til fest I Radikal Ungdom øh, Vi holder hovedbestyrelsesmøde den her weekend Jeg var faktisk nødt til at gå lidt tidligere fra mødet For at komme herind øh, Men de var jo søde og sagde det gør du bare Victor øh, Og det var jo fantastisk Men vi har møde her i weekenden Og når vi har møde over en hel weekend Så plejer vi også at drikke en øl eller to øh, Lørdag aften Og det gjorde vi også i, i går øh, Og det betyder at jeg, jeg ikke fik sovet så meget Og kom sent i seng og fik, fik nogle øl og havde det sjovt med mine venner der. Så på den, på den måde har jeg jo rig mulighed for at være ung også. Ung i radikal ungdom. Det hedder jo radikal ungdom. Og det er jo fordi vi også stadigvæk fester og har det sjovt og spiller spil og snakker med hinanden og ser julekalender og øh, altså er unge som alle mulige andre mennesker og unge. Så det synes jeg helt klart stadigvæk, der, der er tid til. Det kræver. Det kræver en større indsats og planlæg øh, at være ung, fordi øh, der er travlt, øh, og jeg arbejder sindssygt meget med radikale ungdom og bruger tid på det. Rejser ud i landet for at snakke med lokalforeningerne og folk i det hele taget, øh, skriver på min blog på Jyllandsposten, er på sociale medier på Facebook og Twitter og er til møder og øh, snakker med vores sekretærer og sådan nogle ting, så der, der er rigtig meget i hverdagen, som tager min tid. Men, øh, men jeg prøver også at være god til at prioritere at komme ud og drikke en øh, stor, kold, rød sodavand sammen med mine gode venner øh, en fredag aften og spille spil og gå ind og se FCK, når de spiller fodbold og spiller også selv fodbold en gang imellem og spiller guitar, når jeg har tid til det og på den måde øh, er ung ligesom alle andre. Så jo, der er tid til det. Øh, det kræver bare lidt ekstra. Så kommer, øh, så kommer det sidste spørgsmål for, for i dag. Øh, det har der simpelthen har været så mange gode spørgsmål, men nu øh, nu er vi nu er vi nået til at, at runde af. Øh, og der er det jo meget godt at Melanie hun ligesom har tænkt nu skal jeg finde noget der ligesom kan samle op på hele samtalen her i dag og finde spørgsmål der virkelig øh, sætter aftryk på diskussionen. Og det lyder sådan her: Hvordan er det gået med forslaget om at nedlægge radikale venstre? Øh, og det, det forslag det er jo ikke gået særlig godt må man sige jeg er ikke helt klar over hvem der har stillet det øh, det er ikke noget der er kommet øh, i min øh, baggård for, for at sige det lige ud jeg synes Radikale Venstre er et godt parti øh, Radikal Ungdom og Radikale Venstre er jo to forskellige størrelser og der er jo også ting som vi mener som Radikale Venstre ikke mener så sent som i går opfordrer jeg Radikale Venstre til at overveje om man stadigvæk skal støtte Socialdemokraterne per automatik efter næste folketingsvalg, fordi de jo, øh, må man sige, har taget noget af en drejning på flygtningeområdet, og nu også på EU-politikken, hvor øh, de ikke længere er sikre på, at EU er det fedeste i hele verden. Øh, så der spurgte jeg Radikale Venstre, er det stadigvæk smart at støtte Socialdemokratiet som sikkerhed efter et folketingsvalg? Så på den måde der er der jo forskel på Radikale Venstre og Radikal Ungdom. Øh, men når det er så sagt, så elsker jeg jo Radikale Venstre og synes, det er et rigtig godt parti, så derfor ville jeg bestemt synes, det var træls, hvis det blev nedlagt. Så for at svare Melanie, så går det ikke så godt med forslaget om at nedlægge Radikale Venstre, og jeg håber også, at det kommer til at eksistere mange år ude i fremtiden, så vi kan få nogle gode radikale principper og værdier til at gå rundt inde på Christiansborg. Men jeg tror, det var det, vi nåede for i dag. Tusind tak for alle jeres spørgsmål. Ha' en øh, lækker søndag. Det er godt være udenfor. Kom ud og spil noget krocket og, øh, og have det hyggeligt. Vi øh, vi snakkes ved, og skriv endelig på Facebook, hvis I har flere spørgsmål, som I ikke har, har fået svar på. Jeg har været rigtig glad for alle de mange spørgsmål, der er kommet, øh, og håber, I, øh, I får det lækkert. Hej hej!